er klokken 2. Velkommen til pressemødet. Tak. Velkommen til pressemødet i anledning af placeringen af Badminton Europe's Centre of Excellence i Holbæk. Når vi mødes her i Stenhushallen, så skyldes det dels, at vi har nogle unikke kompetencer inden for talentudvikling i badminton her på stedet, som vi vil stille til rådighed for det nye center. Og så står vores nye hal også klar til at tage imod Badminton Europe allerede den 1. til 5. maj, hvor der er selection camp næste gang, og efterfølgende de næste halvanden år, både halen og alle vores andre faciliteter indtil Holbæk Sportsby er klar. Og hvis I synes, det her ser ganske flot ud, så kan I glæde jer til Holbæk Sportsby. Det er samme design, det er samme arkitekt, det er samme entreprenør, Thomas Kuldegård og Morten Henriksen, og de bygger til tiden, de bygger flot og til prisen. Har jeg sagt for meget? Så der er lagt en græsball der. Og det, vi skal mødes om, det er noget, der er, jamen, det er stort for Stenhus, det er stort for Holbæk, og jeg tror faktisk også, det er stort for international badminton. For i de her tider er det jo fantastisk, at det lykkes på tværs af alle landegrænser i Europa at arbejde sammen. Sammen om at gøre en markant forskel inden for europæisk badminton, inden for international badminton. Og det er det, vi fortæller om i dag. Og ved siden af mig her, Jeroen van Dijk fra Badminton Europe, som vil starte på engelsk. I said this before, I'm Jeroen van Dijk. I am manager at Badminton Europe. Badminton Europe is the European Continental Federation. We have administrating the sport of badminton in Europe. We have a full, we have 8 staff at the moment in the office, backing up a board of 14 directors and 52 members. We are basically doing 3 things. We are supporting our members with the development of badminton in their country. We are organizing European championships, such as the European championships last week held in Lublin, Poland. We are supporting our members with the circuit tournaments, and we are doing a lot of development projects, such as coach education, regional projects, school badminton. Our latest project, the Centre of Excellence, started already in October 2015. We started preparations there. At our annual meeting in April 2016, we got the approval to go ahead. We sent out the 10 documents in May 2016. And at the beginning of November, we had 10 very good bids. We started at the end of last year a dialogue with those 10 bids, and in January at our board meeting we had 5 presentations, and today we are here presenting that Holbæk is the best bid, and we are very pleased that we can be here in Holbæk. We started this project to help our talents in Europe. Because over the last years we have seen that many talents who do not have a training set up in their own country have been looking around in countries and trying to practice there, but they never got the attention that they needed. So we hope by starting this project that these talents can become better and improve, and that we can improve the level of badminton in Europe, and that in a few years might even close the gap between Asia and Europe. The next months are going to be busy. As Per already said, we're going to have a selection camp here. And we have to hire a head coach, so that's also a work in progress. And yeah, it's going to be busy the next months, but very exciting. And I give the word to you, Carsten. Vi er bare så glade, stolte og også ydmyge i dag. Og nu er det jo ikke i dag, at aftalen som sådan er blevet indgået med Badminton Europe, men det er fra i dag, at vi rigtig kan få lov til at fortælle det og tale om det og komme ud over rampen. Så tusind tak, Jeroen, for,
for din præsentation af projektet. Jeg bladrer lige tiden lidt tilbage. 22. juni 2011, der var en række foreninger samlet i Holbæk, fordi alle var enige om, at vi har nogle nedslidte, vi har nogle utidsvarende idrætsfaciliteter i de bynære områder i Holbæk, placeret på forskellige lokationer. Man vil rigtig gerne samarbejde, og på det møde, som foregik ned hos Kuldegård, arkitektfirmaet Kuldegård, der blev man enige om, at en idé, og den idé, det er det, der i dag nu har udmøntet sig i Holbæk Sportsby, men at den idé med at samle foreningerne i Holbæk i et samarbejde, bredde, elite, selvorganiseret, den skulle vi gå videre med til det politiske system. Mange arbejder sammen i Holbæk, og det er nødvendigt, for der er ikke kun én interessent eller én organisation, der kan løfte et så kæmpe projekt, som Holbæk Sportsby er. I dag der er I velkommen til at køre ud, hvis I ikke allerede har været der, ud på omfartsvejen, dreje ned, hvor skiltet mod sportsbyen viser, og se, at maskinerne kører rundt derude, og vi er lige nu i den situation, at Holbæk Sportsby den står klar til ibrugtagning absolut senest 1. januar 2019. Og vores arkitekter og entreprenører har udtalt, at det kan godt være, at det bliver lidt tidligere. Så det må vi jo se. Jeg indleder sådan her, fordi det er unikt, det vi gør i Holbæk. Også det, der er hovedtemaet i dag, er unikt for Holbæk. Selve sportsbyen, selve det samarbejde, der er, ikke kun i blandt foreningerne. Og jeg ved, at det samarbejde, det fællesskab, der er blandt foreningerne, det er ganske unikt i Danmark. Vi ser rigtig mange steder, mange byer, mange kommuner, hvor man egentlig slås indbyrdes. I Holbæk har man fundet sammen. Og Holbæk Sportsby, som jo bliver en kæmpe dels bygning. Der er plancher og visualiseringer her bag ved os. Selve bygningen bliver altså på 22.000 etagemeter. Og selve området er 43 hektar. Det er ikke set i Danmark, og der er rigtig mange, der prøver at fortælle os. Prøv at høre her. I har altså et projekt i Holbæk, som heller ikke er set med i Skandinavien. Vi er meget stolte over det samarbejde med, hvad skal man sige, afgørende interessenter, hvordan vi kan finde ud af at stå sammen omkring projekter i Holbæk. Der bliver plads til bredde, der bliver plads til elite, der bliver plads til den selvorganiserede idræt. Jamen altså, der bliver plads til både dem, der vil være hverdagsmester, og så dem, der vil være verdensmester, som vi håber, at Holbæk kan danne rammerne for, at der er nogle europæiske badmintonspillere. Ikke at de skal tage et verdensmesterskab eller et europamesterskab fra en dansker, men bare det, at vi kan få løftet hele niveauet og komme op og matche, som Jeroen var inde på, de asiatiske spillere på en noget bredere front. Jeg vil godt sige, det vil jeg ikke nu, det vil jeg lige om lidt. Nu når jeg frem til projektet her, som vi sidder om i går, og jeg kom til at tænke tanken i går aftes, der blev der delt Michelin-stjerner ud. Og uden sammenligning i øvrigt, men jeg tror på, at den glæde, som de her restauranter, og vi har jo en i lokalområdet, Dragsholm Slot, fik for første gang en Michelin-stjerne. Den glæde, der blev udvist der, for os, der så det på tv, den glæde havde vi også inde i os selv, da vi fik en meddelelse fra Badminton Europe om, vi ønsker at arbejde videre med Holbæk. Det er inden for badmintonverdenen en Michelin-stjerne til Holbæk. Jeg vender lige lidt tilbage med, hvad betydning at det her samarbejde vil kunne få for Holbæk. Vi var ikke nået hertil, hvis ikke at der var vigtige interessenter, som støttede op omkring det. Og her vil jeg nævne Holbæk Badminton Klub. Man kunne jo stille sig spørgsmålet, når det nu er dem med allerstørst potentiale, de badmintonspillere, dem som frem mod 2020 skal spille med om en OL-medalje, skubber vi så ikke
Holbæk Badmintonsklubs spillere ud. Og jeg vil bare sige, at badmintonklubben og formanden er her i dag, Claus Vognsen, sidder lige hernede i en flot hvid bluse, har supportet hele det projekt med Badminton Europe her 100%. Og sagen er den, når vi går i luften fra september, og når sportsbyen står færdig, så vil de her spillere fra Badminton Europe, de skal fortrinsvis træne i dagtimerne. Noget formiddag, og så enkelte dage om ugen om eftermiddagen. Så den er helt clearet af, og vi har så meget fleksibilitet på badmintonbanerne i området, inklusiv her på Stenhus, at det kommer ikke til at gå ud over Holbæk Badminton Klub. Tværtimod, så tror vi på, at fokus på badmintonen i vores region, den vil ryge nogle hylder op, sådan så dem, der er garanteret nogen, der vil begynde at tænke på, jeg kunne egentlig godt tænke mig at gå til badminton. På den måde tror vi på, at vi får endnu flere i vores region til at spille badminton. Og i øvrigt har Holbæk Badminton Klub jo i forvejen bidraget med rigtig mange dygtige badmintonspillere. Også senest ved OL og Danmarks mesterskabet. Så tusind tak til Holbæk Badminton Klub for at være en seriøs medspiller i det her forløb. Så vil jeg også sige tusind mange gange tak til Stenhus, Gymnasium og HF og Sports College. Der er ingen tvivl om, at i forløbet, efter vi havde indgivet vores bud til Badminton Europe, så var Jeroen og generalsekretæren Brian Albach, som også er her fra Badminton Europe, på besøg nogle gange. Og vi var jo i en situation, jamen vi er nødt til at tilbyde nogle midlertidige faciliteter, før sportsbyen står færdig. Og der er ingen tvivl om, at deres besøg på Stenhus og de kompetencer, den ekspertise, som I har bygget op på Stenhus her omkring, ikke mindst badminton, men i badminton i særdeleshed, testsystemer, badmintonspillere og trænere på højt niveau, det har været med til at rykke, at det skal ligge i Holbæk det her. Og så er der i det hele taget det generelle samarbejde, Stenhus, Holbæk Sportsby og øvrige interessenter imellem badmintonklubben, som jeg lige har nævnt, det er ganske unikt. Så kan jeg nævne Holbæk Kommune, og vi har vores borgmester med i panelet her. Fantastisk samarbejde med administrationen, og jeg vil også sige det politiske system. Der er jo forskellige meninger omkring tingene, og det er jo fint i et demokrati. Ingen af os ville alternativet, men der har været et forrygende godt samarbejde frem imod både at realisere sportsbyen, men også at få landet den her aftale med Badminton Europe. Jeg vil også nævne Sparekassen Sjælland Fyn, som er en altafgørende finansiel partner i det, at vi kan realisere og tage Holbæk Sportsby i brug senest 1. januar 2019. Og så har vi hele erhvervslivet, som har støttet op. Og jeg vil bare sige, nu har jeg nævnt seriøse og vigtige interessenter. Vi oplever en kolossal samarbejde, et kolossalt sammenhold i Holbæk. Der var ikke nogen af os her enkeltstående, der kunne løfte hverken det her projekt eller Holbæk Sportsby alene. Det er ganske fantastisk. Midlertidig løsning. Vi får jo et sted mellem 20 og 24 europæiske top-badmintonspillere, som vi skal hjælpe til at komme op på øverste hylde. Og de skal selvfølgelig bo i området her, de skal træne, de får deres liv her. Afhængig af, hvor lang tid de kan holde Holbæk ud i kortere eller længere perioder, men nogle af dem vil sandsynligvis være her i en 4 år, altså frem mod OL 2020. Det vil skabe noget fokus på Holbæk. Helt automatisk, ikke mindst fra pressen, men også fra et stort opland. Der vil blive nogle arrangementer i undervejs her, som vil tiltrække mennesker til Holbæk. Og Badminton Europe betaler altså for det her koncept, og at det bliver placeret i Holbæk. Så alt andet lige, så vil det komme til at tilføre noget økonomi og større interesse. Kæmpe fokus på Holbæk som by, på Holbæk som Holbæk Kommune, og ikke mindst på Holbæk Sportsby og Stenhus Gymnasium. Vi glæder os usigeligt meget
til at tilbyde jer Badminton Europe rammer for de her toptalenter, for jer som ledere, for de kommende trænere, til at arbejde sammen med jer om at få skabt nogle rammer og nogle faciliteter, som gør, at Badminton Europe lykkes med, at når vi om 4 år taler OL 2020, så har projektet og samarbejdet i Holbæk bare båret frugt. Og det skal ikke være nogen hemmelighed, både Badminton Europe og Holbæk har talt om, hvorfor skal det stoppe om 4 år. Vi har begge to intentioner om, at det her det skal være et udviklende, blivende og langvarigt projekt. Så med det vil jeg slutte mit lille indlæg her med, at hold op, hvor er vi glade. Hold op, hvor er vi stolte. Og vi er også ydmyge over, at vi nu skal arbejde med Center of Excellence i Holbæk. Tusind tak for det. Ja, jeg har også fået lov til at være med i dag og tilkendegive kommunens meget store glæde over, at det lykkes at få den her aftale i stand mellem Holbæk Sportsby og Badminton Europe. Jeg havde forestillet mig på nuværende tidspunkt, hvor jeg kom ind som den sidste i talerækken, at jeg ville bryde ud med en masse begejstring og overgå de andre. Men det er lidt svært, når man kommer efter Carsten og kommer med den helt lange sort. Men jeg vil meget gerne bruge det, som Carsten han siger, til sådan set at understrege en af de punkter, jeg er med her i dag. Nemlig helt den der tilblivelse, der har været omkring Holbæk Sportsby. Det fællesskab, der ligger omkring, at man har tænkt bevægelse, sundhed, idræt og fællesskab ind i en ny facilitet, som ikke er set før i Danmark. At den facilitet ikke er kommet op af jorden endnu, men vi kan se billederne bag os. Man kan køre ud, som Carsten også var inde på, og se det store gravearbejde, der er i gang, den sø, der er lavet. At vi på den baggrund, med den fortælling, det fællesskab, der ligger bag Holbæk Sportsby, har været i stand til, for Holbæk Sportsby side, for Stenhus side, at kunne imponere Badminton Europa, Europe, til at lægge deres fremtidige talentcenter her i Holbæk. Det synes jeg er imponerende, og det synes jeg er med til at understrege betydningen af, hvad Holbæk Sportsby kan. Men jeg vil selvfølgelig også gerne først og fremmest sige tusind tak til Badminton Europe for, at I har valgt, efter at have været rundt i Europa og kigge på andre faciliteter, og har valgt at sige, at Holbæk Sportsby, det er stedet, hvor I vil lave jeres største satsning igennem 50 år, har jeg læst. Ja. Og det synes jeg er jo meget kendetegnet for, hvad vurderingen har været af det, som Holbæk Sportsby vil kunne komme til at kunne, når det går i luften 1. januar 2019. Og i den forbindelse er det selvfølgelig også vigtigt at rette en rigtig stor tak til Stenhus. Fordi hvis ikke der havde været en enorm opbakning fra Stenhus side til at stille deres faciliteter til rådighed, til at bruge den nye hal, som de egentlig har tænkt at skulle bruges til noget andet, men at kunne bruge det den næste halvanden års tid, sådan så at Badminton Europe kan komme i gang til efteråret her, få talenterne i gang med deres træning, få hele setupet til at spille, inden vi kan tage den nye facilitet i Holbæk Sportsby i brug. Det er utroligt flot gået, og en helt uvurderlig støtte, der har gjort, at det har kunne lade sig gøre, og præsentere det projekt i Holbæk i dag. Endelig så vil jeg selvfølgelig også sige, at det er jo en glædens dag for alle i Holbæk Kommune, for med de talenter, der kommer til at træne i Holbæk Sportsby, så kommer vi alle sammen til at få nogle oplevelser, vi ellers ikke ville have fået. Der vil være dem af os, som vil komme ud og kigge på, hvor dygtig man egentlig kan spille badminton. Og så vil der være en hel masse unge mennesker, børn, som vil få nogle rollemodeller, de ellers ikke havde fået. Og der vil være en masse mennesker omkring Holbæk Badminton Klub nu, som vil kunne finde en inspiration og begejstring i at se, hvor dygtig man egentlig kan blive i en ung alder. Og med dem vil der være en masse andre, som er glade for at bevæge sig, eller som er glade for at se på andre bevæger sig, som kan komme ud i sportsbyen og opleve, hvordan at de fremmeste talenter i Europa nu skal spille badminton i Holbæk. Tyk lige på den en gang til. De bedste talenter i Europa skal spille i Holbæk. Hvis der var nogen, der havde sagt det her for et år siden, så havde alle rystet på hovedet. Men det lykkes, og det lykkes, fordi der er en masse mennesker i Holbæk, der har stået sammen på kryds og tværs. En masse foreninger omkring sportsbyen, masse gode mennesker omkring bestyrelse og fonden Holbæk Sportsby, som har stået sammen med Stenhus om at få det her til at ske. Og det er dem, jeg vil rette den største tak til her i dag. Tak, fordi I har gjort den kæmpe indsats, uden at vide, om I fik noget ud af det. Men jeg har gjort indsatsen, fordi I mente, I havde noget, der var unikt at byde ind med.
Og det havde I. Det er den anerkendelse, I har fået i dag, ved at Badminton Europe har valgt at placere deres fremtidige talenter i Holbæk i et imponerende talentcenter. Så med det, et stort tillykke til os alle sammen, og endnu en gang, tusind tak til Badminton Europe, fordi I valgte Holbæk. Vi har selvfølgelig været ud til alle. Vi havde 7 nybygge haller, som vi kunne vælge fra. Og den samme arbejde, vi fandt her i Holbæk, var for os den vigtigste faktor for at vælge Holbæk. Kasper var en modig mand. Det var godt, Kasper. Er der andre? Jamen, er der sat navn på nogen af spillerne nu, eller kommer det først efter den her selection camp? Som sagt før, vi har fra den 1. til den 5. maj har vi den selection camp, og bagefter ved vi, hvem der kommer til at være her. Vi har haft en pre-selection camp i Vejen. Det var fra sidste år i december, der har vi set allerede nogle spillere, som bliver inviteret igen, og vi håber, at nu vi ved, hvor det kommer til at være, at der er flere interessante spillere. Jeg går ud fra en Karolina Marien, ikke behøver at komme på sådan en træningcamp her, men er det nogen, der vi allerede ser på ranglisterne bevæge sig opad, eller er det helt unge mennesker, eller hvad er det for type spillere? I Vejen var der spillere fra 18 til 22 år, og de, hvad man kan sige, at det bliver den næste generation af de bedre badmintonspillere i Europa. Du skal huske, at vi laver det her for lande, som ikke har en high performance setup. Så vi kommer ikke til at tage nogle danske spillere, for eksempel. Men det kan godt være, at Danmark gerne vil arbejde sammen med os, og at de vil have nogle sparring her, så er det muligt. Og jeg kan måske lige følge op med den her selection camp fra 1. maj til 5. maj, fra mandag til fredag. Jamen, det er jo et eksempel på, og det er jo bare det første lille bitte eksempel på, at der bliver tilført noget til Holbæk. Badminton Europe har forspurgt på overnatninger til, de regner med, at der kommer en 30-35 spillere og en 3-5 trænere. De skal selvfølgelig have noget overnatning, og der allierer vi os jo med overnatningsstederne i Holbæk og tættest på i Holbæk by. Så på den måde, så bliver der jo tilført noget økonomi til andre end lige Holbæk Sportsby, Stenhus Gymnasium, men andre interessenter i Holbæk. Og jeg tror på, at det bliver meget, meget mere i de kommende 4 år, men det må tiden vise. De er godt nok stille. Ja, ja. Der var nogen, der sagde meget, jo. Ja. Er der nogen tanker om samarbejde med Team Danmark, grupperne og så videre? Og så? Team Badminton Europe. Hvad mener du lige præcis med det? Nej. De bliver grundny. Men vi som organisation vil selvfølgelig gerne arbejde sammen med alle de træningscenter, der er i Europa. Så som sagt før, så hvis nogle spillere fra Danmark vil gerne have nogle spæring her, så kan vi måske organisere det. Men det kan også være spillere, for eksempel en Caroline og Marlin, hvis man vil komme her og træne, fordi der måske bliver organiseret en VM og eller sådan nogle ting i Danmark, så er det nogle muligheder, vi har. Vi vil gerne arbejde sammen med andre træningscenter i Europa.
Og så tror jeg, at de faciliteter, vi kommer til at have både her og i sportsbyen til sammen, giver nogle muligheder. Vi har allerede så småt talt med Badminton Danmark om at arrangere noget. Sådan så der bliver et langt større samarbejde. Derudover så tror jeg, det er væsentligt at adskille, der er dansk badminton og deres elitesatsning, og så er der Badminton Europe. Og det er også vigtigt i forhold til omverdenen, for det hele er ikke dansk, men Badminton Europe er selvstændig organisation, der har sit eget koncept. Hvor meget Stenhus er involveret i driften? Jeg tænker selvfølgelig både brug af testcenter og så videre. Hvor meget er det tænkt ind i det? Jamen, vi regner der med, at vi har nogle kompetencer omkring vores testcenter, der er unikke, som både vil blive brugt i de første halvandet år, hvor det foregår her, men også på sigt. Vi har også jo udviklet nogle specielle test inden for badminton, som Christian Møller, som du måske ved. Mm. Så vi går derud fra, at noget af vores kompetencer omkring fysisk træning og test, det bliver et samarbejdsprojekt med Badminton Europe. Mm. Hvor meget har det her indflydelse på valget af Holbæk? Selvfølgelig også meget. Ja. Det samlede paket var det bedste for os. Mm. Det er ikke noget, vi har aftalt, Jeroen. Det kan du også se på hans ansigtsudtryk. Men så vil jeg godt lige uddybe den, hvad det er, jeg mener. Nu kommer en event, det kan være den her selection camp, som kommer først i maj. Og så har vi undercover talt om, at der kan også komme andre events, turneringer. Men det er ikke noget, der er konkret til nu. Men som Badminton Europe har udtalt, så Holbæk Sportsby, Stenhus Gymnasium, Sportscollege til sammen. Vi har altså nogle faciliteter, som vil tiltrække nogle sportslige, ikke mindst interessenter, som vi ikke har set til ende endnu. Som Søren var inde på, for et år siden, så havde vi ikke drømt om, at vi kunne komme til at sidde her, og Badminton Europe placerer deres allervigtigste fremtidige sportsben i Holbæk. Og vi har andre følere inde i forhold til det, Holbæk Sportsby kan tilbyde, som skal dyrkes. Men det bliver rigtig, rigtig fint for bredde, elite, selvorganiseret. Vi er dybt afhængige af hinanden alle sammen. Uden bredde, så får vi ikke plukket eliten. Og eliten kan være med til at skærpe interessen for de enkelte sportsgren herunder badminton. Og dermed, at vi får tiltrukket endnu flere til de enkelte idrætsgren og begynder at bevæge sig, som Søren var inde på, det sundhedsmæssige og bevægelsesmæssige i Holbæk. Jeg kan tilføje, at the BWF har lavet coach education, level 1, level 2, level 3. De er lige blevet færdige med level 3, og vi planlægger i oktober og november at lave den level 3 træneuddannelse her i centret. Ups, det var så event nummer 2. Det er jo interessant, at man får en masse at vide om, hvad der skal foregå her til sådan en møde, jo. Men jeg kan da sige, at det handler ikke kun om badminton. Vi har også haft camps for ungdomslandsholdene i basketball, og vi regner der med, at de ting vil vi udvikle sammen med sportsbyen, hvor vi også har andre idrætsgrene inden til forskellige camps og events. Jeg er rigtig glad for, at Jeroen uopfordret kommer ind på spørgsmålet. Det, der tiltrækker os meget til Holbæk, det er det, I viser, I kan finde ud af at samarbejde. Og det er de interessenter og andre også, som jeg var inde på før. Det er simpelthen stærkt, at vi i den grad går sammen på kryds og tværs af interesser og løfter, og vi får løftet meget mere sammen i fremtiden, når vi ellers bliver ved med det gode, konstruktive samarbejde. Var det udgangspunktet, det gode samarbejde? Så vil jeg sige tak for god ord og orden og interessante spørgsmål. Nu vil vi rejse os, og så er der masser af tid til at snakke på tværs. Blandt alle jer, der er interesseret i, hvad det er, der skal ske omkring badminton i Holbæk i Europa.
Jeg ved, inden I smutter, så har Badminton Europe en lille ting, som I godt, de godt vil give hver af jer, de er, der vil modtage den. Men og det kommer til at foregå op ved udgangen. Man har ikke nødt til at gå hjem nu, det er slet ikke det. Der er også vand henne på bordet, forsyn jer. Og så lad os prøve at sludre lidt indbyrdes på kryds og tværs.